Her er lokationer fra filmene Poeten og Lillemor. Fra 1959 og til 1961 kom der i alt 3 styks, og de er filmet her i Værløse. Og det her er huset, som Poeten og Lillemor de køber. Her har jeg været så heldig at komme ind i haven og kunne få den rigtige vinkel på selve huset. De var utrolig flinke, dem der boede inde i huset, og jeg fik lov til at komme ind og filme lige så meget jeg ville. Jeg skal selvfølgelig igen ikke opfordre folk til bare at troppe op med deres kamera og gøre det samme. Men man kan tydeligt se, at vinduet her, hvor han står i, og bindingsværket på selve huset, det er det samme sted. Her er også fra filmen af, hvor man kan se kirken ude i højre side. Og så går vi ind i farvernes verden. Det er sådan, at den første Poeten og Lillemor fra 1959, den var i sort-hvid. Og så kom der så altså farver på i 1960. Og her kan man også kende bygningerne, hvor Helle Virkner hun går. Og det samme her. Og jeg vil sige, det er et hyggeligt lille samfund, der er ude i Værløse. Og da jeg gik rundt og filmede lokationerne, var folk simpelthen så flinke og kom hen og fortælle mig, hvor de forskellige ting var filmet. Så jeg fik de helt rigtige vinkler på det. Også hvor Carl Stegger går her, kan man tydeligt kende baggrunden. Og her er vi så tilbage i Poeten og Lillemors hus. Og der er blandt andet en scene, hvor han har købt en bil. Hvilket Ove Sprogø, som spiller naboen, er utrolig misundelig over. Og der er også en scene, hvor bilen den løber lidt løbsk her for dem. Og der er det blandt andet ned ad den her vej her. Man kan også kende huset helt nede i bunden, hvor vejen den svinger. Her i filmen var der, hvor slagteren lå. Og der sad Carl Stegger blandt andet i bilen herude foran. Der er kommet noget stengæret for nu her og noget træer, så det er ikke helt så tydeligt, men jeg fandt den rigtige vinkel. Her er vi igen nede i den lille, hyggelige gade med masser af stråtækshuse i Værløse. Og der var der, hvor købmanden lå. Det ser sådan her ud i dag. Og jeg vil bare sige, at hele filmen er sådan set filmet i Værløse. I hvert fald udendørsscenerne. Og hvis man vil have sådan en lille hyggelig lokationstur, så ligger alle de her lokationer faktisk i en radius af næsten ingenting. Her kan man også virkelig se, at der er sket noget siden dengang. Og her er vi tilbage foran Poeten og Lillemors hus. Og her er der en scene, hvor poeten spillet af Henning Morrison, han går ned forbi det her hus her, som er meget genkendeligt. Og ned i en trappe her, og ned til døren, som er her. Til sidst her i videoen har jeg lige filmet, hvordan Poeten og Lillemors hus så ud nu. Og det er virkelig, virkelig et hyggeligt sted.